fra Brøndby, og Vejles Jakob Laursen var nye folk i den danske startopstilling i forhold til testkampen mod Norge for 14 dage siden. En kamp det danske hold i øvrigt tabte 0-2. Men en ting er som bekendt venskabskampe, og en anden er kampen om point. Og i den her kamp mod Østrig skulle det danske hold blot have 1 point for at være sikker på at blive puljevindere. Der er spillet cirka 6 minutter af kampen. Østrig angreb. Ingen går rigtigt til Soran Barisi, og han tager chancen. Østrig foran 1-0. Det er det langskudske målmand Niels Christian Jørgensen nok har taget. Selvom den langsomme gengivelse afslører, at anfører Claus Thomsen faktisk afretter bolden. Men Niels Christian Jørgensen burde nok alligevel have taget skuddet. Danmarks målscore var inden kampen plus 17 mål i forhold til Østrigs på plus 4. Og da Østrig var det eneste hold, der teoretisk kunne nå Danmark, så kunne man forestille sig at forvente et offensivt spillende dansk hold, der ville gå på banen for at underholde og for at få begge point. Men hver gang det danske hold prøvede at kombinere sig igennem, endte det alt for ofte som her, hvor Jens Madsen ikke ramte Jesper Christensen. Eller ved frispark, nummer 3, Ronny Ekelund, springer over. Og Jesper Christensens aflevering kommer slet ikke ind. Det betyder Østrigs kontra. Det danske hold manglede Højgren styrmand på midtbanen, hvor sammenspillet mellem Lars Højer, Jesper Christensen, Jens Madsen og Ronny Ekelund alt for ofte virkede tilfældigt og usammenhængende. Der var ganske enkelt ikke det naturlige bindeled mellem forsvar og angreb. I det hele taget var meget af spillet midt på banen præget af individuelle præstationer frem for kollektiv holdspil. Her er der spillet 20 minutter i første halvleg. Lidt decideret klumpspil. Nummer 10, Ronny Ekelund og et par østrigske spillere. Ekelund når højst i en luftduel, og smart finder han Miklos Molnar. Helt alene igennem, og 1-1. Lidt ufortjent, men Molnar scorer sit fjerde mål i denne turnering. Et burde give ro på det danske hold, men så er målmand Niels Christian Jørgensen nu opmærksom. Men bolden fra Jakob Laursen har vel heldigvis ikke fart nok på. Efterhånden som første halvleg skred frem, overtog Østrig mere og mere af spillet. Det gav flere chancer, selvom målmand Niels Christian Jørgensen havde fejlet et par gange, blev det pludselig ham, danskerne skulle sætte deres lid til. Som her, hvor han i flot stil klarer Fabitzas skud. Eller her kort før pausen. Igen klarer et østrigsk forsøg. Stillingen efter de første 45 minutter var 1-1, så ingen tvivl om, at træner Viggo Jensen talte med store ord i pausen. Men lige lidt hjalp det, Østrig fortsatte med at presse. Som her, hvor Hartz sætter Niels Christian Jørgensen under pres. Eller på dette forsøg for Barisi. Som anden halvleg skred frem, lignede det mere og mere OL-holdets første nederlag i puljen. Markeringerne i forsvaret svigtede flere gange. Som her i den danske højre side, der langt fra spillede en god kamp. Men hver gang var Niels Christian Jørgensen en glimrende mand at have bag os. Og da der mangler omkring 5 minutter af kampen, mister også de østrigske spillere troen på sejr. Så det var faktisk Danmark, der selvom Østrig nu havde haft de fleste chancer, som de ikke havde udnyttet, burde have vundet. Jesper Christensen finder Miklos Molnar. Han takles ureglementeret af den østrigske målmand. Klart straffe, men dommerens sløjte var tavs.